Jeg skal ikke komme. 100 kroner? Hvad fanden tror du, jeg er? Det skulle da for lidt. Hej Peter, det er Paul. Jeg har sgu lige brug for at snakke med dig. Ja, så har du tid til at mødes? Tak. Vi ses. Altså, hvad var det, du vil snakke med mig om? Jeg ved den anden dag, da jeg kom gående, så var der sådan en lille gadedreng på hjørnet, som der tilbød mig noget snus. Men så efter jeg gav ham hunden tryk, så fuck begynder at spille dum og slå mig ned. Hvad er det, snakker om? Fuck skal dø! Er du helt forskroet, mand? Prøv at høre, lad mig ringe til politiet, så under vi det her på en retfærdig måde. Hvad for noget retfærdighed? Den er fucking verden er ikke retfærdig. Det er sådan en fucking lorteverden, der har givet mig ikke andet end sorg, ulykkelighed, utroskab og alt muligt andet fucking pis. Prøv sgu da bare hjælpe dig. Det er fucking ikke en skid, mand. Hvad laver du, mand? Fuck er der med dig, mand?